som det plejer at være, at få alle landene til at være med. Og om noget, der er forpligtende i en eller anden grad, nok ikke så meget som Europa kunne tænke sig, men forpligter landene at få finansiering på plads, og så det helt store spørgsmål. Kom væk fra den gamle inddeling af verden, som har præget klimaforhandlingerne, hvor der var nogle få i-lande, dem der var i-lande i 1992, som skulle gøre ting, og de andre lande, u-landene, inklusive Kina, de skulle kun gøre det frivilligt, hvis de ville selv. At vi skal altså over til, og det er det, Paris virkelig skal markere, alle lande skal prøve at forfølge en meget mere klimavenlig udviklingsstrategi. Det bliver det store, markante nye, som Paris kan levere. Altså, der er jo ingen lande, hvor det er sådan a walk in the park at sige, now we go green. Det kræver kæmpe meget politik, indsats, teknologisk fornyelse, investeringer af alle lande. Men jeg mener sådan set, at Europa har vist, at det er muligt at have økonomisk vækst. Det har vi haft meget af siden 1990. Og samtidig har vi knækket CO2-kurven. Udledningen er reelt gået ned. Vi har skabt nye forretningsområder. Vi har skabt nye eksportmuligheder. Det vil sige, at vi har også skabt nye arbejdspladser. Altså, vi kan sådan set levere et eksempel til verden på, at ja, det koster noget. Det er en investering, men man får også noget igen, som ikke kun er til gavn for klimaet, det er vigtigt, men det er også til gavn for den langsigtede udvikling i et samfund. Det tror jeg er meget, meget vigtigt, at vi kan blive ved med at vise det, uden så at blive sådan magelige og læne os tilbage og tro, vi er verdensmestre. Der foregår rigtig mange interessante ting i Kina, i USA, i afrikanske lande, rundt omkring i hele verden. Der er rigtig meget, som vi også kan lære af i Europa.